Hej alle sammen. Vi skulle så lave en challenge, men jeg har så ikke noget kanel, så vi må lave noget andet. Ja. Så der bliver noget saftevand, flødeskum, noget China soja, som er røv, og så noget Maxi-Op. Og det skal vi så blande op I en stor klub. Starter med saftevand, tror du ikke? Jo, jeg starter med det her. Er den åben? Det ved jeg ikke. Jeg er bange for, hvis jeg sprotter. Ja. Hvor meget skal man træde? Det ved jeg ikke, bare helt op. Bare sådan, sådan der. Soja. Ej, det smager. Så tager du den her, så tager jeg selv. Hvor meget skal man prøve søje først? Ej, det bliver helt brun. Prøv det mere. Det smager meget godt. Nej, soja smager røv. Så tager jeg altså flødeskum. Flødeskum er ikke det bedste. Masser af flødeskum. Kan man ikke drikke det, vel? Jeg skal skide på. Jeg tror, det ender med at være lækkert. Det er faktisk bare... Skal man ikke dreje det rundt med en ske, eller sådan? Det var der nok lige går, måske. Det er så ikke så stort. Det smager rigtig godt. Ja. Det ved jeg. Nej. Det lugter dårligt. Jeg vil brække mig. Ja. Så lækkert ud. Okay. Ej, det er rigtig lækkert. Det er sirup, der gør. Det lugter af røv. Jeg tror også, det her. Nej, det er sirupen. Prøv at lugte. Det er den, der lugter dårligt, og så blandet med... Det dufter sgu da her godt. Nej, jeg skal se ikke. Okay. Jeg gør det ikke. Marius, du skal. Jeg tror ikke, vi kan blande op med lidt sukker. Jo. Der kommer lidt sukker i, fordi det er sådan ikke særlig lækkert. Nej, jeg har også kæft stående derovre. Det bliver så bare en. Det smager kakao. Eller noget. Det siger vi ikke til dem. Og lidt vaniljesukker. Det bliver lækkert. Det bliver meget lækkert. Og selvfølgelig, det her bliver ikke den eneste. Det bliver ikke den eneste challenge, vi laver. Vi skal nok lave flere. Sniff. Ej, det begynder du bedre faktisk. Ja, det er det der kanelsukker, tror jeg. Held og lykke med at drikke det, for jeg bare det. Jeg faktisk ikke så det. Mm? Det var meget godt. Man Ej, kan også smage det på eftersmag. saftevand. Eftersmag, den er meget stærk af soja. Skal man drikke det hele? Kan man se, ja. Det er jo ikke sjovt, det smager meget godt. Ja, du ved bare ikke drukket det, vel? Ja. Ej, den er lidt stærkt til Man saft. skal ikke lugte til. Er det ikke? Okay. Det er meget saft der. Ej. Okay, det smager ikke så godt nu. Vi skal drikke op, ikke? Ja, skal vi? Ja. Ej, fuck. Jeg tror ikke, det er, hvis man holder sig for næsen. Det er mest saftevand, ja. Jeg skal smage soja nu. Kan du smage sojen? Ja. Jeg skal få mere ind. Nej, jeg skal ikke. Jeg kan ikke Det er verdens bedste soja. Ja, Meget. Okay, jeg prøver sådan. Hvor er det smuk. Okay, jeg tager det hurtigt. Jeg tager det sidste i, og så går jeg også og tager en vat. Ja. Det er sygt. Det stavler.
Skål. Smag godt. Det smager lidt skide godt. Ja, her er det. Det må jeg sgu give dig. Det er også min kakao. Smager sgu lige lidt bedre. Jeg vil hellere have kanel. Eller spise kanel. Ja, det var så dagens challenge. Det smagte rigtig dejligt. Eller noget. Ja. Ikke noget. Vi skal nok lade flere sådan nogle her. Ja. Det lover vi. Der kommer også en med kanel på et tidspunkt. Eller sukker. Altså, Eller mel. Sukker er ikke så slemt. Mel det gider jeg ikke. Så. Mel, det smager godt. Vi ses alle sammen. Vi ses. Pis.